at væsken står stille, og så er det altså meget, meget svært at få fuldt hende. Vi skal altså tage de der store chancer, det er der, der går galt. Vi har fået begge mål på, at vi har lavet nogle mega store sats. Vi prøver at gå frem i bolden, hvor vi misser bolden. Det skal vi ikke, så skal vi være sikre på at have manden i stedet for. Vi har et par meget, meget flotte angreb, og der er det altså vigtigt, at de der er i forreste kæde lige kigger op, at jeg er offside nu, fordi vi løber ind to gange. Og hvis ikke den lige bliver dømt, så er vi fri for mål. Jeg skal bare prøve at skyde ud fra det. Må jeg godt lige starte nu? Ja. Kan I prøve at være søde til at kalde på bolden også? Prøv at kigge op, ikke også? I stedet for, der bliver afleveret rigtig mange bolde, som lige går til modstanderne, for I ser simpelthen ikke, hvor I skyder. I skyder bare, I laver losse væk bold, ikke også? Prøv at holde øje, kig lige op, og så vær god til at kalde på dem. Bevæg jer.